smule trist, men vi glæder os også rigtig meget til at spille teater. Og det er sådan, det vi har lavet her, det handler om at være sund. Og alt hvad vi har lavet, det har simpelthen været store gruppe, der har gjort det. Lige fra idé til kostymer til alt har de stået for. Så vi håber, I kan lide det. Og vi starter nu. Der var engang en robot, som var sur, kedelig, ked af det og havde ondt i sin mave. Men en dag kom der en masse frugter forbi. Frugterne så robotten og sagde, og frugterne kunne se, at robotten har spist alt for meget slik. Så derfor besluttede de sig for at hjælpe dem og give dem en masse sukker. Næste dag var robotten blevet en lille smule mere glad, men den var stadig lidt sur, kedelig, ked af det og havde ondt i sin mave. Men så kom der heldigvis også en masse grøntsager forbi. Grøntsagerne så robotten og sagde, og de kunne også se, at robotten havde spist alt for meget slik. Så derfor synes de også, at den skulle have en masse dejlige grøntsager at blive sund. Den tredje dag besluttede alle grøntsagerne og alle frugterne sig for at komme forbi robotten og se, om den var blevet glad. For at fortælle robotten, hvad der var sundt og godt for den, besluttede de sig for at sige en lille ramse. Vendte de sig rundt og så, at robotten var blevet rigtig glad og sund. Nej. Og så blev frugten af grøntsagerne også rigtig glade. Og publikum ville også gerne op. Så kom der en masse frugter og grøntsager, som vi gerne vil spise af. Tag et løg.
Vi kan lave lidt, hvad skal der